Velkommen tilbage til Stormfest! Nok, det Minecraft-map, jeg har haft sværest ved. Nogen fucking sind. Og det skulle altid have lidt pinligt. Fordi jeg var inde for at søge efter hjælp. Og jeg er den eneste, der bruger så mange episoder på den. Fordi jeg fatter den ikke. Jeg forstår det ikke. Og jeg lægger lidt, og det er ned tis. Hvorfor lægger det? Stop. Please stop it. Jeg vil derhen. Hvad med sig? Åh. Jeg har været de rigtige steder. Jeg er blevet forvirret de samme steder som alle andre. Det lækker. Nej, for det var træls. Nye. Det er lidt. Så det her sted ført hvorhen? Ført herop. Fuck. Vi skal have noget redstone. Det er for langt. Redstone power block. Hvad fuck er en power block? Redstone power block. Nej, det er. Hvor er nu han? Det her map, det er så sindssygt forvirrende, det er evigt. Det er sådan en stor labyrint i sig selv. Her har vi vist ikke været. Walkthrough! Hapse snapse! Fuck. Der er mange ting. Det er så kønt. Jeg skal lige hurtigt. Hurtigt her ting, ikke? Vigil's crown. Ups. Øh, uff, jeg har edderkopper. Jeg har allerede en heldig bog. Stop. Letter to captain. Okay. Dear sir, you will the whole long before you ever picked an egg, so how is your garden growing? You meant a glowstone in before your crops, does that truly mature them as well as sunlight? I've heard of your underworld uprising. Are you safe? You may be the captain of the god. And I should be confident in your abilities, but it's far away to be concerned. There's a talk of dragons in the mountains. I've seen a broken handle of your uncle's greatsword, a hot shatter, which... Hot shatter? We use a slated beast. If it could be refought, it may serve you well if you were to encounter one. Hvad havde han sendt ham? Hvor er det svært han? Der er sgu da ikke noget svært her, der hedder helt svært.
Ej, jeg kan edderkoppe bare kravle rundt. Hvor er min walkthrough? Der er min walkthrough. Vi skal til lagerhuset. Okay. Nope. Hvad er der her? Næh. Fuck. Fuck. Det er lige nu. Hej. Dude. Noget her, jeg kan undvære. Noget her, jeg ikke gider. Jeg gider ikke dig. Eller dig. Eller dig. Eller dig. Og så vil jeg godt have de her. Jeg ved måske fra hvorfor den, ikke? Nej. Nej, nej, nej. Hvor blev min XP puls af der? Pre-journal. It seems to draw an arrangement by Mary Connection Stair to come and never fall into her hands. I know God prays for Wilhelm in the temple. Here, prayers be Wilhelm. Fuck. Med mig. Jeg kan reparere ting her. Gør den lige en lille bit smule bad. Så går vi. Så er der det rum herinde. Okay. Ja, jeg tror, jeg har fundet dragen. Ja, nej tak. Nope. Nope. Blev der sagt. Hvad sagde han? Okay. Jeg hører den. Enderman. Hov. Den er bag mig, tror jeg. Den er tæt på mig. Ah!
Ej, hvor kan jeg ikke fordrage lyden af edderkopper. Ved bare, det er dig. Og ja. Laver I det op? Åh, oh, der er noget her. Nej, hvad troede de, det var? Det hjælper mig ingenting. Vi har været her. Det er spændt. End de eller hvad er det? Man kan selvfølgelig ikke glæde op af. Kul, kul er godt. Lad os tage det med os. Nej. Hoja. Nej. Nej. Wow. Chok, der var en, der skrev. Mit hjerte. Åh, alle de edderkoppelyde. Hvordan i hvordan skal jeg komme derover? Den. Hvordan kommer man derovre? Jeg vil ikke hoppe i vejen herfra. Det er jo lidt latterligt. Ui ja! Nej. Jeg kan ikke hoppe herfra. Kan jeg hoppe herovre fra derop? Jeg kan huske selvfølgelig, at vi har gjort det her før. Nej. Så nu har jeg været på den her. Kan jeg så? Med min jetski. Yes. Hvor er den? Ikke her. Er der nogen, der gider kvæle de edderkopper der, måske? Det er fandme ikke noget imod. Ops. Der var den. Jeg er fandme ovenfra! What the fuck? Nå, nu kan vi aktivere elevatoren! Jeg kan ikke huske, hvor elevatoren er. Ikke herinde. Da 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 da. Da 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 da. Det her lille lag problem, ikke? Det er lige så kvæle den derovre.
Så! Kan vi tage elevatoren? Nej. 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 Haha! Tager du pis på mig? Et af de mest latterlige steder her. Jeg er tilbage her. Og hvad leder jeg overhovedet efter her? Hvad er noget efter et håndtag eller en knap eller whatsoever? Han er død bag mig. Der er ingenting her. Okay. Okay. Jeg kan selvfølgelig ikke udlægge noget edderkoppespind. Har jeg noget, der kan udlægge edderkoppespind? Ikke noget, der kan udlægge edderkoppespind. Kan jeg hoppe derop? Hvis jeg nu er sådan en ninja nok. Det er sådan en iron ore, jeg ved, jeg kan ud... Nej, emerald. Det ved jeg, jeg kan bruge. Åh, oh, skills! Og der er noget. En enderpearl. Det kan man bruge. Fedt. Der er en spawn. Nope! Hej, ko. Der er en snor. Hvorfor er der en snor? Åh oh, gud, der spawner pludselig meget. Hej, jeg kommer lige herind. Gemmer du på et eller andet herinde? Nej, du er bare en ko. Fuck. Næh. Ja, så du også lige nødt til at dø, ikke? Døde han lige selv? Jamen, med at finde en kiste der, så gør det, ikke? Må ikke gå væk. Jeg er lige i gang med at tænke, ikke? Åh, oh, jeg ved hvor jeg er. Jeg var dernede før, nu er jeg herovre. Kan jeg ødelægge den her, uden at blive forstyrret? Au. Men, what? Okay. Nu skulle jeg have brugt den der jump potion. Fuck. Fuck. Nu er jeg hele vejen herned igen. Hold jeres kæft.
motherfuckers. Det er for mig, at de er så dårlige til at bevæge sig i vand. Okay. Jeg har tænkt mig at sidde og læse på bogen, når jeg stopper den her episode. Forhåbentlig vil mit spil holde op med at være usamarbejdsvillig. Skulle jeg så have det her? Nej, det skulle jeg nok ikke. Jeg skulle herovre. Så tak fordi I gav os med, og ses næste gang. Jeg er stone fast.